næste nyhedsopdate. Der er gået 10 minutter, hvilket er ret sørgeligt. Så men det der sker nu, det er, at vi sidder og snakker om det vi snakker om, det er simpelthen lidt af hvert. Vi prøver at se, hvad der sker. Og det var status update 2. Næste den går, der går lidt længere tid før den kommer, og det er når Villas og dem kommer.